fineste restauranter i verden. Han har nemlig taget billederne til en ny bog om alle Europas 3-stjernede restauranter. Hør fotografen fortælle gode historier fra de fine køkkener. Vi skal også høre om en forfatters store drøm, nemlig at få sine bøger filmatiseret. Jeg får besøg af folkene bag den nye film, Monsterjægerne. Men vi starter med en påstand. Hvis der er knas med børnene, så er det parforholdet, vi skal se nærmere på. Det mener i hvert fald forfatterne til en ny bog. Velkommen til Brunch. Og velkommen til jer, Kirsten Seidenfarten og Piet Rejby. Tak. I har skrevet den her bog, Den levende familie. Og det interessante ved den her bog, den er meget interessant, men det mest interessante, synes jeg, er, at I siger, at hvis der er ballade eller knas med ungerne, så er det ikke bare forældrenes ansvar, men det er parforholdet, vi skal se nærmere på. Hvorfor mener I det? Ja, vi er jo rigtig gode til, eller blevet rigtig gode til at passe på os selv. Altså med at spise sundt og frisk luft og ikke leve et stresset liv. Alle de der ydre ting er vi blevet rigtig gode til. Men det, som vi har vores opmærksomhed på, det er det, der foregår imellem. Altså rummet imellem, kalder vi det. Stemningen og atmosfæren imellem forældrene er så afgørende for børns udvikling i det hele taget. Så det er ikke nok, at man er sød ved sine unger og anerkendende og har lært alle de her gode pædagogiske principper, hvis man så går og er lidt giftig over for sin mand? Ja, og i grunden ved vi det jo godt, at det, der sætter klimaet i familien, det der sætter dagsordenen, eller dem, der sætter dagsordenen i familien, det er jo de voksne. Og vi ved jo i grunden også godt, at når der er knas på ledningen, så er der forstyrrelse. Når der er nogen, der er optaget af noget, som er besværligt, så er alle i familien optaget af det. Hvad enten de går ind, eller de trækker sig. Så vi ved det i grunden godt, og det vi gør noget ud af i bogen, det er at beskrive og forklare også noget om, hvad det er, vi kan gøre ved det. Ja. Og hvad er det? Fordi der er jo rigtig mange, som sagt, af os, der har læst bøgerne om børn og søde og rare og anerkendte med vores børn, og når så konen eller manden kommer ind ad døren, så har vi balladen. Så hvordan bliver man bedre til at være i et parforhold? Ja, det vi er optaget af, det er at beskrive en måde, hvor vi kan komme hinanden i møde, også når det bliver svært. Ja. Også når der er konflikt. Også når vi bliver frustrerede. Ja. Og I har et meget skønt eksempel. Et par, hvor kvinden synes, det er meget vigtigt at leve sundt, og manden, nå ja, det kan vi da sagtens, så han køber sig ind, og kvinden skal så sætte varerne i køleskabet, og så ser hun juicen, og så siger hun til sin mand, jamen det er jo koncentrat, så hun er lidt ærgerlig over det. Men manden bliver til gengæld rasende og går og smækker med døren og bliver rigtig oprørt. Og ingen af dem forstår rigtigt, hvad det er, der sker. Hvad er det, sker der, og hvad kan de gøre? Og jeg tænker, det er en situation, som vi alle kan identificere os med. Der sker noget pludseligt i familien, og så kommer der, kan vi sige, et nedbrud af den stemning, som var der. Og det, som det par, som vi beskriver i bogen, er et par, vi kender, og de fortæller så historien, hvad der så skete bagefter, at de har så haft mulighed for at snakke sammen på den måde, vi beskriver, som kan være starten på en måde at skabe et bedre klima, et andet klima i familien. Og kvinden lytter til, hvad det er, der er på fære. Hvad der bagved? Og hvad der er bagved, ja, hvad der ligger under det her. Og det, som manden så kommer i tanke om, det er, at han har levet et liv i sin egen familie, hvor hans far var rigtig kritisk. For eksempel, når han kom hjem med en bronzemedalje. Ja, bronze det er godt, men guld er bedre. Ja. Og han i øvrigt også i forhold til moren var optaget af at være til rådighed for hende. Og hans beslutning, kan vi sige, for at sige lidt rundt, hans beslutning ud af den baggrund, at han aldrig vil være som sin far. Når han så han ville være god og rummelig og gøre det ordentligt for sin familie. Og være til rådighed og være, kan vi sige, den bedste. Ja. Og så sker der det, han bliver kritiseret. Og så kommer der en kortslutning hos ham. Går ud og smækker med døren. Men det, han så finder ud af, det er, at det er det, der ligger bag det. Og ikke, at det er årsagen, men det er et dejligt afsæt at blive klar over, både for en selv, ham og hans kone,
et dejligt afsæt til at begynde at gøre noget andet. Og hun forstår noget mere, han forstår noget mere. Og så de finder ud af det her sammen, og det I gør meget ud af i jeres bog, det er, at man skal være nysgerrig. Altså i stedet for at bare synes, så blev han sur og smække en dør, bare han irriterende, så skal kvinden på den gode dag tænke, hvorfor gjorde han mod det? Det var da egentlig interessant, at han blev så gal. Hvad skyldes det? Ja. Fordi der ligger så mange historier i den reaktion. Og det er det, vi har brug for som par at få foldet ud, for ikke at sige, at det hele familien har sådan set brug for det. Fordi hvis han går ud af døren og får lov til at blive sådan set ud af døren følelsesmæssigt og være indebrændt og tage afstand, og hun sidder forvirret, så det siger sig selv, hvordan det aftensmåltid så bliver. Ja. Der bliver en stemning der, som hvor ungerne ikke har plads til at folde sig ud. Ja, så i stedet for, at man begge to hisser sig op, så skal man besøge hinandens virkelighed. Den store udfordring er jo, at vi har jo nogle vaner. Hvordan vi reagerer, når vi bliver ramt af et eller andet, føler os kritiseret, så har vi nogle vaner, hvordan vi sådan, kan vi sige, beskytter os selv. Og udfordringen bliver jo at læne os frem og sige, at jeg vil gerne høre, hvorfor reagerede, hvad var der lå der i det, hvad var det, jeg gjorde, der gjorde, og hvad er den større historie bagved. Så vi har den der metafor med, at vi går på besøg i hinandens virkelighed, fordi vi er forskellige. Der er rigtig, rigtig mange ting, vi tænker forskelligt og gør forskelligt om. Og de forskellighederne kan blive en trussel. Her, at her er måske noget af nøglen til hvad skal vi sige, en ny forståelse. Fordi det er jo ikke far, i forhold til det eksempel før, der siger, du har købt en forkert juice. Det er jo hans kone, som han elsker og gerne vil leve sammen med, som og har et andet forhold til hende. Så det er sådan noget med at få de gamle billeder sorteret væk fra det felt her. Og det sker jo, når konen læner sig frem og spørger, hvad er det? Hvad skete der? Og holder det rum. Men er det helt forfærdeligt, hvis man ikke bare kan være nysgerrig, men man farer i totterne på hinanden og begynder at skændes, så er alt så ødelagt? Og sådan er det jo ikke. Vi kan jo ikke undgå de situationer. Selvfølgelig vil der være konflikter og uenigheder, og vi vil også komme til at såre hinanden og kritisere hinanden. Det er ikke så meget skænderierne, der er problemet, kan man sige. Det, der er det vigtige, er, at vi kan genetablere kontakten, at vi kan komme tilbage og sige, der blev jeg ramt. Jeg vil gerne forstå noget mere. Så det er genetableringen, at vi får kontakten igen med hinanden, at vi ikke kravler i et musehul eller... Og det er også noget, man så giver videre til børnene, at man kan godt komme op og køre, men man skal bare... At de kan opdage og lære at leve i... Fordi det er det, vi er tilhængere af de stærke følelser, der er der. Der er ikke noget med censur og noget med at være pæn og ordentlig. Men at ungerne undervejs oplever stærke følelser, de er ikke farlige. Det er nogen, vi lever med, og det er nogen, vi, hvad skal vi sige, lander med. Så var det var det, og så videre. Farligere var det ikke. På en måde frisætter børnene til at leve det liv, og gå ud i verden, og få sig de udfordringer, som giver af baggrund for deres vækst og udvikling. Der er faktisk et lille eksempel i bogen om, hvad det betyder for børnene, når forældrene kan lave den her form for, vi kalder den anerkendende dialog, men det er jo egentlig også bare en holdning til hinanden, en nysgerrighed. Og det er et par, som jeg har talt med, som fortalte, at normalt, når de har spist, så om aftenen, så er der 3 børn. Der er 3 drenge på 3, 5 og 8 år. De ligger og leger på gulvet med legoklodser. Og det, der er udfordringen i det par, det er, deres store udfordring er at få hele hverdagen til at hænge sammen. Hvem skal hente børn, og hvem skal købe ind? Og der er virkelig stof til den ene diskussion efter den anden. Og den aften, som de så fortæller om, der kommer de også lidt op og diskuterer, og stemmerne bliver hævet. Og den ældste af drengene rejser sig lynhurtigt op og kommer hen til dem og prøver ligesom at glatte lidt ud, eller tage deres opmærksomhed for at forhindre dem i at gå ind i sådan en diskussion. Og så kigger forældrene på hinanden. De har lige været på en parweekend, hvor de har lært den her metode til, hvordan man kan lave turtagning, skiftes til at lytte. Og der ser de så på hinanden, og når hun ser hans bekymrede øjne, den 8-årige, og så tænker hun, hvad er det, vi lige har lært? Okay. Og så ser hun på manden og siger, skulle vi ikke lige gøre det der, du ved nok, det er der, vi lige skiftes, har. Ikke? Og tale pænt til hinanden. Så smiler han også lidt til hende og siger, jo, lad os bare prøve. Og så gør de det. Der går et splitsekund, så er han tilbage og lege med drengene og udvikle
Så det er altså nogle af de kæmpe ting, man kan lære at være nysgerrig over Mm. for hinanden, og det vil også smitte af på børnene og ens forhold, ikke mindst. Ja. Tak fordi I kom. Ja, selv tak. Velbekomme.